你可以去拿。没有。Thanks for me. It's gonna be okay. I'm holding the safety line, so you're okay. Keep your feet apart. Take your time. Tak Čech a Čerovi to budou mít jako svatební cestu, jo. Ruje ej! Es soll dem da eigentlich vorne stehen, wie ich sie mache. Ja. Ja. Jeg følte af, der var sådan set. Det er sjovt. Sådan, Lærke. Jeg ved godt, man skal svare nej, men det synes jeg faktisk, det var. Det er det selvfølgelig. Hun ser glad ud, men det, hun siger, det er frygteligt. Vi har altså sendt vores elever over det der. Er vi de mest crazy lærere i verden? Det der, det er jo sygt, jo. Der kan I se fart på. Sådan, Nicolaj. Ja. Prøv at sætte mere fart på. Prøv at skubbe fart ud. Prøv. Ja. Det er god samtidig. Sådan der. Sådan der. Prøv at sætte af.
Nå, hvor sjovt. Fedt. Lidt længere, læn jer længere tilbage. Stol på det. Ja, sådan, Vanessa. Prøv at sætte af med fødderne. Sådan, ja. Godt. Take a candle because it's just the candle. If you go too fast, you can blow the fire away.
I'm not a girl. You were in there. No, I was. Crazy. I know. And do you know that there was a wrong direction? Yeah. There was nothing. But then you were supposed to do. Yeah, but we thought that it was like the king. Så må de bare lære dem i næste lave. Hvad skal du noget, eller hvad? Nej, jeg skal ikke. Er der nogen bagved dig? Ja, det er du her. Lad os lige se her. Hvad, Tobias? Der, skal du gennem den der hule igen? Nej, ikke hulen, hun går bare sko. Det er noget, der. Ja, så skal hun hoppe ned af kliften der. Se, du kommer manden. Han hjælper. Come on. Så lad gør lige plads til. Just make a long step. Fuh! Jeg fik et billede godt der. Bølge flyve. Hvad hvis man vælter ned i det her? Det er jo ben. Okay. Oh, jeg kigger lige. Lige på oppe på rækken. Ja, jeg kigger lige på oppe. Det er ikke så svært at komme ned. Bare hold i ræbet, når du går ned. Ja. Jeg er her. Vi skal til Prag i dag. Det er værd. Jeg er jo ikke lært noget. Ja, Betty. Tak for den her. Skittles. Skittles? Så er det mig. I don't eat boys. I'm good. You do eat boys. Okay, det er det kasse mumme godt. Bør I nu hjælpe? Ja, kom. Nej, jeg prøver lige selv. Okay. Du kører godt til mumme. Ja, vi kommer her. Løs lidt for ham. Nu må hun godt slå tår. Skub med benen. Hvad er det? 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 Hvad er det?